med vektors koordinater. Vi har først to basisvektorer, hvor det er i-vektor og j-vektor, som i koordinatsystemet bare basisvektorer. Hvis vi nu har en a-vektor, den har så koordinaterne, a-vektoren er lige med a1 over a2. Og det betyder så, at a-vektoren også hedder lige med a1 gange i-vektoren plus a2 gange j-vektoren. Og hvis man går ind og ser på det i koordinatsystemet, så har vi i-vektoren hen ad x-aksen og j-vektoren op ad y-aksen. Og her så tæller vi, der er 3, den går 3 hen, så den hedder 3 gange i-vektor, og den går 2 op, så den hedder 2 gange j-vektor. Så koordinatsættet til a-vektoren er 3 over 2. Hvis vi tager et eksempel her igen med b-vektoren, så går vi 4 tilbage på x-aksen, fordi vektoren bevæger sig opad mod y-aksen, og vi går 1 op, så derfor hedder den minus 4 over 1. Vi kan også bestemme en sum ud fra vektorernes koordinater. Det kan vi gøre ud fra 2 vektorer og et reelt tal, som vi kalder for t. De 2 vektorer er vektor a er lige med a1 over a2, og vektor b er lige med b1 over b2. Vi kan altså lægge de her vektorer sammen, så den kommer til for eksempel at hedde vektor a plus vektor b er lige med a1 plus b1 over a2 plus b2. Men vi kan også minus dem med hinanden, så den for eksempel kommer til at hedde vektor a minus vektor b er lige med a1 minus b1 over a2 minus b2. Men så vi kunne også bruge det her eller gange med t, som egentlig er vores reelle tal, og det gør vi ved at sige t vektor a er lige med t t og så a1 over a2, og det bliver så, at man siger ta1 over ta2. Efterfølgende har vi et bevis med regning med vektorer. Og der kan man sige, at der kan vi ud fra en definition af vektorkoordinaterne, der kan vi sige, at vektor A det er lige med A1 gange I-vektor, som er vores basisvektor, plus A2 gange J-vektor, som også er en basisvektor. Derudover så har vi så, at vektor B er lige med B1 gange I-vektor, plus B2 gange vektor J. Og ved at lægge alle dem her sammen, så kan man sige, at A-vektor plus B-vektor er lige med A1 gange I-vektor plus A2 gange J-vektor plus B1 gange I-vektor plus B2 gange J-vektor. Og det er så lige med, hvis man lægger alt det her sammen, parentes start A1 plus B1, parentes slut gange I-vektor plus parentes start A2 plus B2, parentes slut gange J-vektor. Og dermed så kan man så sige, at vi per definition kommer til at have, at sumvektoren har koordinaterne. A-vektor plus B-vektor er lige med A1 plus B1 over A2 plus B2. Efterfølgende skal det siges, at hvis man så skal have A-vektor minus B-vektor, så skifter man bare alle ledene ud med minus i stedet for plus.